Velkommen til Foodgear. Vi ligger i torvehallerne, og vi sælger knive. Hej! I dag så skal vi lære, hvordan man åbner en østers. Og til det så har vi jo en dejlig østerskniv. Den her er fra Lagiole. Og nogle fantastiske østers. Se, man starter med lige at tage et viskestykke, og så lige folde det et par gange i enden. Sådan her. Så østersen har en god base at stå på. Når man så åbner en østers, så er der to måder at gøre det på. Man kan gå ind fra siden af. Det gør mange kokke. Det kræver en del øvelse, og man risikerer at få ret mange skaller ind i østersen. Så den sikre og hurtige måde at åbne en østers på, det er at gå ned i bagenden i låsen her. Og så folder man lige viskestykket hen over hånden. Sådan så hvis kniven smutter, så ryger kniven ikke ind i hånden, men rammer viskestykket. Så kører man østerskniven ned i låsen, vrikker lidt fra side til side, til den kommer sådan 1,5 cm ned. Og så drejer man østerskniven op på højkant. Og så har østersen ligesom givet efter. Når man så har østersen her, så sidder låsen, hvis man holder bunden ind mod sig selv, så sidder låsen op i højre side heroppe. Så tager man østerskniven, kører ind fra bagenden og ned langs siden. Til man når ned til låsen, og så skraver man op langs låget, så låsen kommer af. Tør man østerskniven af, så man ikke får skaller ned i østersen igen. Og så kører man lige tommelfingeren rundt i kanten her for at tage de løse skaller. De smager heller ikke særlig godt. Så ned fra forenden af med østerskniven, skær over, og så vende østersen rundt. Så har man østers klar. Skål! Smager jo dejligt. God fornøjelse.